Hej og velkommen til det her How to make a on-turn server. Der er en der har spurgt mig mange gange om hvornår jeg laver den her video, How to make a on-turn server. Og det gør jeg nu. Så yeah, let's do it. Det første step I skal gøre, det er at gå ind på jeres Steam, som jeg gør nu. Og så tryk på on-turn her. Højklik på den, gå ind på properties. Og så gå ind på local files. Browser local files. Og så burde der komme en det her lille window ting op. Så derefter skal I trykke på onturn en gang. Helst ikke to gange, fordi ellers kommer I til at åbne. Eller det hedder ikke højklik to gange. Eller ikke venstre klik to gange, fordi så åbner I selve serveren. Så det I skal gøre, bare tryk på den en gang. Sådan der. Højklik på den. Og så tryk på opret genvej. Hvor der kommer det her ind til. Så skal I, så kan I rename den til et eller andet. Bla. Og så skal I højklik på den. Egenskaber. Og her, så skal I skrive, så her, så skal I skrive mellemrum bindestreg no graphics mellemrum bindestreg batch mode mellemrum plus secure server skråstreg det som jeg har kaldt jer som server, så skråstreg bla. Så trykker I på anvend, ok. Så skal I dobbeltklik på den. Så burde der komme en sådan en her lille boks ting frem. Og sådan, jeg skal vente på det her kommer frem. Og det har jeg allerede gjort for mig. Så ja, så skal I skrive shut down, enter. Så burde den lukke ned. Og så så burde der komme, eller så burde I se en ny mappe der hedder servers. Klik på den. Klik på bla. Klik på server. Og så her, så kan I se masser af sådan nogle underlige ting her. Så klik på comments en gang, når venstre klik, derefter højre klik. Og ja, der skal I download Notepad++ eller noget andet i den stil, Note for eksempel eller andet. Fordi hvis I ikke har, så kan I ikke lave det. Så download det, jeg lægger min ned i beskrivelsen. Min hedder Notepad++. Jeg lægger ned i beskrivelsen et link til den. Så efter jeg har højreklik på den, commands, tryk på edit with notepad. Og så kommer I herind. Så skal I skrive name, mellemrum, et eller andet navn, som er længere end 5 ord. Så for eksempel, jeg er sej, for eksempel. Det er mit servernavn. Derefter trykker I på enter. Password skal I skrive, mellemrum, 123, for eksempel. Og så skal I skrive map på den næste linje. Mellemrum, PII. Det er en map. Jeg kender ikke nogen andre maps, så det er derfor, jeg tager det her. Så skal I trykke på filer. Tryk på gem. Og så kan I gå ud anden. Og så skal I gå tilbage et par gange. Ind til det her. Og så skal jeg højklikke på onturn bla. Så burde der stå successfully set name to jeg er sej. Successfully set password to 123. Successfully set set map to PEI. Og så burde der komme det her. Og hver gang I åbner det onturn server, må I ikke lukke det her med boksen ud. Så må I trykke på mini så må I ikke lukke den i hvert fald. Bare gør et eller andet. Bare ikke lukke den. Og så må I gerne lukke det her ned. Og så skal I have Hamachi. Det lægger jeg ned i beskrivelsen, så I kan downloade det. Fordi hvis I ikke har Hamachi, så kan nogle af jeres venner ikke join det. Så skal I trykke på opret et nyt netværk her. Eller heroppe. Som står netværk. Og så tryk på opret et nyt netværk. Her. Så står der netværks ID. Det er hvad netværk skal hedde. Det hedder bare min mor er god, for eksempel. Så password, det kan for eksempel være 123.
og gentage password 123. Opret, så burde den oprette en network, der hedder min mor er god, og så kan jeg også se, hvem der er med i den. Så det er, tror jeg ikke, jeg tror godt, I må lukke Hamachi på sådan her måde. Men for din sikkerheds skyld, så ikke lukke det. Så det I skal gøre, det er at højklik på Steam hernede. Tryk på servers. Og så her LAN. Hvis der ikke kommer noget frem, så bare tryk på refresh. Indtil der kommer noget her. Hvis der ikke gør, så må I have gjort et eller andet forkert, hvor vi skal skrive det der med no graphics og batch mode. Men så prøver I at se det her. Jeg er sej. Det er vores server. Og så tryk på connect. Og så password. Det er server password. Det er 123. Connect. Og så prøver I connect til OnTurn. Så ja, det var det. Så jeg skal lige se, om det virker. Fordi det går, at det ikke virker. Så lad os se, om det virker. Så lad os bare spille med OnTurn. Skal vi ikke det? Jo. Så ja, det var det. Så ja, det hele virker, som I kan se her. Oh yeah, oh yeah. Hvad var det, den var? Nu må gå på inventory. Oh, her. Yeah. Okay, lad os spille. Okay, nej. Men så ja, mange tak for at I så med den her, jeg skulle sige episode OnTurn, come on. Men mange tak for at I så med den her video af how to make a OnTurn server. Det var meget, jeg skulle sige cool. Det var ikke cool, men det er første gang, jeg har lavet det her, så ja, jeg håber, I tager godt imod det her. Og forstår, hvad jeg siger, fordi jeg er ikke så god til at forklare sådan nogle ting. Men så ja, hej hej.